Her på hovedkontoret i Ballerup, der har vi indrettet et showroom, hvor vi har mulighed for at vise dig vores løsninger, både de elektroniske og de mekaniske. Er du installatør, kan du komme herud og få en gennemgang sammen med os. Du kan tage din slutkunde med. Og er du slutkunde, kan du også booke et møde direkte med en af vores konsulenter herude. Det giver dig en unik mulighed for at se, hvilke løsninger der kunne passe til dig og dit behov. Men lad os prøve at gå ind og kigge. Nu står vi inde i vores showroom, og det, der er karakteristisk herinde, det er, at I kan se en række øer, hvor vi har sat mange af vores elektroniske og mekaniske produkter op. Det betyder, at vi kan, ud fra det behov, du måtte have som installatør eller som slutkunde, så burde vi kunne guide dig direkte hen til det produkt, som måske vil passe dig bedst. Skærmene i midten, dem kan man faktisk bruge til at vise softwaren, der styrer de elektroniske komponenter og de elektroniske anlæg på. Men lad os prøve at gå hen og kigge på et par af produkterne, så skal jeg prøve at vise, hvad de kan. Her viser vi for eksempel AX, altså samme adgangskontrol og tyverilarm, som vi har i huset her. Og her kan vi vise to dele af arx anlægget kan man sige. Vi viser det, man kan se, når det er monteret op på væggen. Vi viser, at man kan holde et kort på, en lås, der åbner. Vi viser vores Pando Secure Laser, og vores Pando Display Laser. Hvis man er lidt mere nørdet, installatøren måske eller andre, som er interesseret i ledningsføringen og, og kabeltrækket rundt, så løfter vi op her, så kan man faktisk se den centrale, der styrer det hele. Man kan se de dørkontroller, altså dakker, der sidder ind under osv., og få en snak om det også. Så vi har ligesom to dimensioner, den meget tekniske og det mere designmæssige herude. På skærmen her, der har vi mulighed for at demonstrere ARX-klienten, altså ARX-softwaren og kan vise forskellige funktionaliteter her, og det gælder i øvrigt alle de elektroniske anlæg, vi har her. Vi kan demonstrere softwaren lige ved siden af produkterne. Så det her, det var AX. Her ved den her puls, der viser vi PULS, vores batterifrie nøgle. Det er et system, som fordi det er batterifrit, så skal strømmen genereres i det øjeblik, vi bruger nøglen her. Et af de andre adgangskontrolsystemer, vi viser her i showroomet, det er SmartAir. SmartAir's læser fås med muligheder for, ligesom i ARX, at kan åbne med en PIN-kode, kan åbne med en kort eller en brik, eller med en mobiltelefon. Nu er det jo ikke al adgangskontrol, der behøver at være elektronisk. Adgangskontrol er jo også et mekanisk låsesystem, og det viser vi selvfølgelig også her. Vi viser Triton, Mercur, en række andre, 600 RB, C1200, Garand Plus, og hvad der i øvrigt måtte komme af løbende nye låsesystemer, så vil de være at se her i showroomet.